Mit navn er Jakob Birkebæk, idé og udvikler af Kids Rescue. Vi går videre med del 1 i serien af opråb om begreber, der tolkes og opfattes forskelligt alt efter hvilket myndighedsspor. Samtlige fagpersoner, der arbejder på børnesager, har ikke afstemt karmatonen og benytter alle forskellige noder, når musikken spiller i systemet. I del 1, som vi skal tage i gang med, er emnet om begrebet samarbejde. Der tolkes og opfattes forskelligt alt efter hvilket myndighedsspor. Og her tænker jeg kommunerne, familieretshuset og domstolene. Alt for mange beskyttende forældre kan i deres kamp for at beskytte deres barn ikke indfri systemets tilgang til samarbejde. Det kan medføre, at en forældre kan tabe dette udelukkende ved at gøres forkert med systemets øjne, hvor de tænker, at forældren ikke evner samarbejde. Det er en ganske alvorlig situation, hvilket jeg nuanceret og konkret vil komme nærmere ind på nu. Lad os starte med kommunernes definition af begrebet samarbejde. Dette kan opleves i forhold til nytteløse initiativer, der tvinger forældre til samarbejde, men i virkeligheden virker modsat. For at nævne to ud af mange initiativer, som i kommunerne betragtes som et gavnligt kort til løsning af problematikker i de komplicerede højkonflikt skilsmissefamilier, er familierådslagning, også kaldet familierådgivning. Et andet kort, der ofte kommer i spil i kommunerne, er familiebehandling. Begge initiativer er kommunernes nye sort. Altså, de tror selv, at det er fantastiske initiativer, men er det oftest ikke. I'll make you an offer you can't refuse. I kommunerne foregår samarbejde ofte på samme måde, som når Don Vito Corleone fra filmen The Godfather giver dig et tilbud, du ikke kan sige nej tak til. Kommunerne har en række standardtilbud, hvor unikke problematikker trækkes ind i en af disse standardkasser. De har mange forskellige tilbud. Jeg vælger blot at nævne to af de gængse og almindeligt benyttede i børnesager. Når en forældre bliver tilbudt et hvilket som helst initiativ til barnet eller familien, der set med forældreøjne tydeligt skader mere end gavner, så skal der ikke være nogen tvivl om, at i ordet tilbud ligger der implicit en forventning til et ja tak. Altså et ja tak, men som mor eller far ikke kan takke nej tak til. Et nej tak med ønske og anmodning om et andet skræddersygt tilbud, der netop vil gavne barnet, forældren og familien. Ja, i de situationer er der stor risiko for, at dette altså vil blive betragtet som ikke samarbejdsvillig. Fastholder man som mor eller far den alternative bedre løsning, men der er uenigheder mellem forældrene, medvirker kommunens tilbud yderligere som en splitting, hvor kommunen finder samarbejde med den ene forældre, og den anden kan sættes i båsen usamarbejdsvillig. Denne forældre bliver oftest endda fremstillet som konfliktoptrappende. Jeg vil komme ind på de typiske problematikker for barnet. Måske opdager ingen af fagpersonerne, der omgiver barnet, at det er udfordret ud over, hvad barnets personlige grænser kan holde til. Hvorved handlinger, der kan støtte barnet, måske ikke iværksættes. Måske tolker fagpersonerne barnets reaktioner forkert, hvilket måske kan medføre, at handlinger iværksættes, men disse kun gør det værre. Måske er forældrenes konflikt så voldsomt, at fagpersonerne ikke kan gennemskue fakta, og måske medfører det, at kernen i barnets problematikker bliver uklar. Følelsen af afmagt bliver stor, når man som mor eller far oplever, at kommunen ikke spotter problematikker, og ens barn dermed ikke får korrekte professionelle hjælp. Ofte ignoreres den beskyttende forældre, der netop ønsker samarbejde, men grundet uenigheder tolkes dette modsat. Ofte er man som beskyttende forældre alene om at spotte de alvorlige problematikker, der reelt kræver akut attention, der ikke sker. Det kan blive begyndelsen på et rigtigt hårdt forløb. I solokonflikter er samarbejde mellem mor og far helt umuligt.
Det betyder, at initiativer fra kommunerne bliver oftest fuldkommen uansvarlige, da disse initiativer ofte virker som benzin, der smides på bålet. De beskyttende forældre, der kæmper for bedste løsninger for sit barn, er bevidste om, at i børnesager er der risiko for, at en kommune kan og vil bestemme over dig og dit barn. Derfor skal du være skarp på, hvordan konkrete, velbegrundede ønsker til initiativer kan italesættes til kommunen. Det er en svær øvelse, kun de færreste kan, uden den rette professionelle hjælp og støtte. Den ene beskyttende forælder efter den anden tør sjældent sige fra over for kommunens tilbud. Dem af vold og magt skal trumfes igennem. Siger man som forældre nej tak, endda velbegrundet med egne betragtninger til bedste løsninger, vil kommunen som før nævnt oftest se på dig som usamarbejdsvillig og måske endda konfliktoptrappende. Sker det, er der yderligere stor risiko for, at kommunens udtalelse til en bopæls- eller forældremyndighedssag vil skade den beskyttende forældre. Det sker ved, at udtalelser inddrages som troværdig viden i det videre sagsforløb i familieretten. Konsekvensen kan blive, at kommunens unuancerede og forfejlede udtalelser tillægges afgørende værdi af domstolene. Således ene forældremyndigheden ender alt for ofte med at tilgå krænkeren. Er der tale om en sorte-konflikt, hvor der er tale om psykisk eller fysisk overgreb på fællesbarnet eller den ene forældre, ignoreres dette oftest af kommunen fuldkommen, ene og alene ved den uprofessionelle tilgang, der generelt udvises. Kommunens tiltag modarbejder reelt en hver form for detektivmæssig tilgang til at få af- eller bekræftet påstande fra en forældre, der kan inddeles i falske anklager i ond tro, falske anklager i god tro, og så er der de reelle anklager. Uanset hvilket scenarie, der kan være i spil, kræver det massive og intensive initiativer, når et barne- og familiesituation skal belyses og afhjælpes. Altså afgørende initiativer, der stort set aldrig bliver initieret i kommunerne. Utallige børn og forældre, der er psykisk eller fysisk voldsoffer, udsættes helt fatalt for traumatisering via stalking by proxy. Dette sker ved kommunernes forfejlede tilgang. Det er et ganske alvorligt systemmæssigt omsorgssvigt. Det bliver frit fald kaos for barnet og den beskyttende forældre. Jeg ser ofte i Kids Rescue børnesager, når stalking by proxy og victim blaming er i spil, at den karakterafvigende forældre fortæller opdigtede historier om den beskyttende forældre til tredje part. Det kan ske til fælles venner, familie eller de fagpersoner, der omgiver barnet, som pædagogen på stuen i daginstitutionen, skolelæreren eller skolelederen, sundhedsplejersken, lægen osv. osv. På den måde får den karakterafvigende forældre en eller flere til at vende sig mod den beskyttende forældre. Den karakterafvigende forældre får på den måde de fagpersoner til at tro på usandheder om den beskyttende forældre. Disse fagpersoner forholder sig ikke kritisk og tager de opdigtede historier for troende. Det kendetegnende ved denne situation er, at de ikke konfronterer den beskyttende forældre med den viden, de modtager. Den beskyttende forældre opdager disse falske historier, når det karakterviren har fortalt, bliver videregivet i udtalelser, som noget fagpersonen ved eller selv har oplevet. På den måde går tredjepart ubevidst karakterviriens ærne og en smedekampagne med ofte uhyrlige fri fantasihistorier. Ofte bliver den beskyttende forældre spillet ud mod tredjepart på en måde, hvorved der skabes en dårlig stemning eller en reel konflikt. Det er den helt perfekte opskrift til at opnå fagpersonernes stereotypiske tilgang og opfattelse af den beskyttende forældre som ikke samarbejdsvillig. På den måde formår den karakterafvigende forældre både at krænke den beskyttende forældre og skabe splid mellem de fagpersoner, der omgiver fællesbarnet. Det er ganske alvorligt, når fagpersoner på den måde bliver medløbere til den psykiske vold, barn og forældre har været udsat for.
I tvangsanbringelsessager udviser socialrådgiveren og plejeforældre ofte samme beskrevne handlinger. Det er en effektiv måde at køre biologiske forældre ud på et sidespor eller helt over. Konsekvensen bliver, at deres barn enten helt eller delvis bliver udelukket kontakt til forældre. Barnet udviser tydelige tegn på coping-strategier, der ikke fanges af de tunnelsynede fagpersoner, som omgiver barnet. Kommunerne tager ikke ansvar, og kombinerer vi de såkaldte fagpersoner i kommunerne med en ledelse, der ofte udviser unødig magtmisbrug og fralæggelse af ansvar, når der fejles alvorligt, finder du det systemmæssige overgreb på et barneliv. Ofte bliver en første kontakt med ønske om konkret hjælp fra kommunen til et årlangt forløb. I det forløb er det mere normalen end undtagelsen, at udskiftning af socialrådgiver på en konkret børnesag er stor. 8-12 forskellige socialrådgivere over sådan et forløb er helt normalt. Det skaber kaos, og den beskyttende forældre skal bruge mange ressourcer på at samle op på de tabte informationer i et socialrådgiverskifte. Det er næsten umuligt. Ingen af socialrådgiverne sætter sig ind i de historiske og vigtige informationer tilgået akterne. Procesfejl fejres meget elegant ind under gulvtæppet. En stereotypisk tilgang fastholdes eller videreføres af den nye socialrådgiver. Mange socialrådgiver stopper på grund af stress, andre udskiftes med bevidst overlæg. Det er en måde, at kommunerne kan dække over fejl. Kommunens tolkning af samarbejde strækker sig udelukkende i det omfang, at du ikke påklager afgørelser baseret på enten ubevidst inkompetence eller reelle procesfejl. Sætter man som forældre hælene i og går konstruktivt imod strømmen af fejl og mangler, bliver forældrene altså sat i båsen, konfliktoptrappende og ikke samarbejdsvillige. Kommunerne vil altså ikke erkende sags- og procesfejl. Det kræver omfattende menneskelige og økonomiske ressourcer for en forældre, når det sker. Og selv når sags- og procesfejl er tydelige og dokumenterbare, fejes disse smidigt og elegant ind under gulvtæppet, endda i situationer med Kommunernes Landsforening i ryggen. Fejl skal hemmeligholdes, og kommunerne må ikke erkende fatale fejl. Naturligvis skal Ankestyrelsen inddrages. I Ankestyrelsen handler det udelukkende om sags- og procesfejl, hvorfor man som mor eller far nemt kan lade sin følelse tage over i den skriftlige kommunikation. Desværre dækker Ankestyrelsen alt for ofte over kommunernes forfejlede tilgang. De forholder sig udelukkende til tydelige procesfejl. En kommune efterfølgende nemt kan justere ind, så fejl sløres og herefter nemt kan fejles endnu en gang under gulvtæppet. Dette uden nogen former for konsekvenser eller indgriben. Der er ingen retssikkerhed for barnet og forældrene. Familieretshuset definerer modsat kommunerne begrebet samarbejde alene med vægt på, at forældrene skal overholde samværsresolutioner. Det betyder primært i praksis, kan mor og far hente og bringe deres fælles barn til tiden og overholde aftaler ifølge forældrenes samværsresolution, altså aftalen på skrift, betragtes dette af familieretshuset som samarbejde. Sekundært ses et tydeligt mønster, når mor og far er uenige om, hvad de finder bedst for fællesbarnet i forhold til trivsel, sundhed, helbred og udvikling. Det betyder, at det, som er sket eller sker i kommunal regi, kan få betydning for den børnesag, der er endt i det familieretslige system. Den forældre, der går imod anbefalinger fra korrekthedskassen, vil oftest betragtes som en ikke-samarbejdende forældre. Det gør sig gældende i forbindelse med alternative meninger og holdninger, og som forældrene er uenige om. Det kan være hjemmeskole, ingen vacciner, ingen medicin, ikke anerkender diagnose på fællesbarnet, fokus på alternative behandlinger osv. Det er ikke bare svært, men oftest umuligt at gå mod anbefalinger fra systemets fagpersoner, der fokuserer på korrekthedskassen og ikke åben for andre løsninger, der kan tale for barnets bedste.
Det er meget svært for en forælder at se behov for sit barn, der ikke matcher korrekthedskassen. Familieretten, altså domstolens opfattelse af begrebet samarbejde, fremkommer helt konkret i forbindelse med enighed om ganske få ting. Det er noget så simpelt som enighed mellem mor og far om barnets navn, religion, overholdelse af afgørelser og aftaler som at hente og bringe til tiden. Det betyder i praksis, at hvis den karakterafvigende, krænkende forældre blot indvilliger samarbejde om dette, kan det blive fribilletten til at fortsætte med at tyrannisere. For den beskyttende forældre bliver det enten svært og ressourcekrævende, når det findes nødvendigt at få ophævet den fælles forældremyndighed. Oftest bliver ressourcer menneskeligt og økonomisk spildt, da ophævelse af forældremyndighed med domstolenes tilgang oftest er umulig. Domstolene lægger vægt på, hvem er forældrene, der er bedst til at samarbejde. Samtidig ser de på, hvem er forældrene, der i det samarbejde bedst kan sikre samvær. Er konfliktniveauet højt mellem forældrene og uenighed om barnets bedste, vil domstolene vægte højt, hvad mener kommunen? Det er den onde spiral, hvor man som mor eller far stort set ikke kan gøre noget rigtigt. Vi er tilbage til min intro. Samtlige fagpersoner, der arbejder på børnesager, har ikke afstemt kammertonen. Hver en dirigent følger forskellige noder, baseret på egne fortolkninger, når musikken spiller i systemet. Jeg taler om det, der sker i kommunerne, familieretshuset og hos domstolene. Det er en ganske alvorlig situation. Vi er i 11. time, og klokken slår. Snart er det umuligt at beskytte de sårbare og udsatte børn i Danmark. Og alt for mange beskyttende forældre kan i deres kamp for at beskytte deres barn ikke indfri systemisk tilgang til samarbejde. Det medfører, at de taber ved at gøres forkert, og med systemets øjne dermed ikke evner samarbejde. Og de forældre, der er i den kategori, de beskyttende forældre, de kan risikere at tabe en forældremyndighed alene på dette grundlag, eller nedsat samvær, eller udelukket helt barnets liv. Fokus er på det forfejlede, tolkede begreb samarbejde, og ikke på bedste løsninger. Taler vi om samarbejde, hvor samarbejde på ingen måde er muligt i forhold til systemets tilgang, fejler vi altså som samfund. Kerneproblematikkerne for barnet og den beskyttende forældre er, at de er pårørende til en karaktervigende forældre, der enten lider af en dyssocial personlighedsforstyrrelse, udviser psykopatiske og eller narcissistiske træk. Oftest ved vi ikke, hvad der reelt ligger bag årsager til din dysfunktionelle adfærd. Det kan være en ubehandlet sindslidelse eller et alkohol-, stof- eller pillemisbrug. Barnet og den beskyttende forældre bliver altså udsat for overgreb. Det kan være fysisk eller psykisk vold, overgreb af seksuel karakter, grænseoverskridende eller intimiderende adfærd. Og det første forældre i disse situationer gør, er at kontakte den bedste stjerneadvokat. Forventningen om, at advokaten lige kan fikse det, som fikses skal, er stor. Alt for mange forældre bliver en erfaring rigere. Advokaterne svigter massivt generelt, da de hverken har tiden eller mod til at sige fra offentligt. Advokatsamfundet kender godt til alvoren og problematikkerne, men fortsætter blot med at berette om, hvor dygtige de er som eksperter i børnesager. I virkeligheden er det for advokaterne blot en sag, de er meget overfladisk og uansvarligt sagsbehandler, som de efterfølgende kan sende en faktura på. Det er en ulækker børneindustri, der blot holder sig i live som et nemt tjent levebrød. Begrebet samarbejde tolkes altså forskelligt, og ordet og opfattelsen af dette ord fremkommer meget forskelligt, når systemorkestret spiller med flere systemdirigenter. Som mor eller far er det bestemt en alvorlig udfordring, når kommunernes
familieafdelingen og familieretshuset eller familieretten ikke har en fælles definition af så væsentligt et begreb. For forældre, der befinder sig i en verserende børne- og familiesag, er det vigtigt at tage højde for, at begrebet samarbejde mellem forældre tolkes og bruges forskelligt alt efter, hvilken myndighed, der behandler ens børnesag. Kids Rescue vil arbejde på at få fastsat tydelige begrebsafklaringer. Kids Rescue arbejder med de mest komplekse og konfliktfyldte børnesager. Kids Rescue kan hjælpe. Vi er i 11. time, når klokken slår, og snart er det umuligt at beskytte de sårbare og udsatte børn i Danmark. På Kids Rescues hjemmeside finder du akut hjælp, hjælp til selvhjælp, om børn, unge og familiekommentaren. Bliv ambassadør på Team Kids Rescue.